vi skal lave stavesæt, så er der i hvert fald to ting, der er vigtige. Det ene det er, at vi sætter staven i lige det, vi omkanter skiene, altså går fra sving til sving. Den anden ting det er, at vi gør det lige når vi allerhøjest op i vores bevægelse, så sætter vi staven i. Så det.